Velkommen til denne Deltatech instruktionsvideo. Vi vil her vise, hvor let det er at omstille en samtale fra en Snom VoIP-telefon med Snom Vision via vores hostede system. Omstillingen vi her vil demonstrere er en varm omstilling. Nu ringer telefonen. Det er vist endnu en bankkunde. Thomas besvarer kaldet, og samtalen er i gang. Efter en længere samtale ønsker Thomas at omstille kunden til Peter. Det kan Thomas let gøre ved blot at trykke på knappen, hvor der står Peter. Sådan. I samme øjeblik, at Thomas trykker på knappen, sker der to ting. 1. Kunden parkeres og får ventemusik. Og 2. Peters telefon begynder at ringe. I Peters telefon kan man se, at det er Thomas, der ringer. Nu svarer Peter sin telefon. Peter og Thomas taler sammen, og Thomas spørger, om Peter har tid at tale med kunden. Peter siger ja tak, og Thomas lægger derefter blot røret på. I samme øjeblik Thomas lægger røret på, sker der 3 ting. Samtalen mellem Peter og Thomas er slut. Og kunden stilles øjeblikkeligt videre til Peter. Og i Peters display står der nu navn og telefonnummer på kunden. Nu kan Peter tale med kunden, og omstillingen er dermed udført.